Det kunne simpelthen ikke være mere ærgerligt. Klokken er 20 minutter over 8, jeg er på vej hjem fra arbejde. Og det er sommer. Det er den første for alvor sommerdag siden maj måned, så vidt jeg husker det. Altså, som jeg betragter en sommerdag. Men jeg er desværre hjemme fra arbejde og skal sove nogle timer. Jeg skal lave noget mad, inden jeg går i seng, så jeg kan løbe på det senere klokken 5. Jeg glæder mig til at se nogle af jer. Dejligt med lidt sommer. Endelig. Man føler sig så svigtet. Når man skal bare hjem og sove med så meget sol. Life's a fucking bitch. And then you take a run in the afternoon. Ciao. Hey. 5,5 kilometer. Og hold kæft, for det var kæmpet. Jeg kæmpede mig igennem fra start til slut. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Det kan simpelthen ikke være bekendt. Men jeg tror, jeg har lavet nogle fejl inden løbet. Og det er spist et par lidt forkerte ting. Måske 2 bananer i stedet for 1, og blev færdig med at spise 1 time og 45 minutter inden, fordi jeg sov lidt over her i løbet af eftermiddagen, fordi jeg var så træt efter min nattevagt, trods alt, på trods af at jeg så mundret. Jeg så så mundret ude tidlig i morges, ikke, da jeg cyklede. Min pyt, det skal jeg lige gå hjem og reflektere over. 30 minutter blev det. 30, 17, 93, det var det, der blev. Noget må have sket med kroppen, fordi jeg holder mig lige der omkring de 30 minutter, og jeg kan mærke udviklingen. Men det var i hvert fald næsten 50 sekunder, 47 sekunder, nogenlunde mere end mine sidste 5,5. Så jeg glæder mig til at komme til det sted, hvor det er sådan bare hver dag, sådan, i hvert fald i de korte distancer, at det er sådan bare stille og roligt. Og, ja, man siger, at der skal cirka 21 dage for, at man gør en vane til en vane. Så det var min 16. eller min 17. løb i dag, så jeg håber, at jeg er lige ved at være der. anyway. Det er bare dejligt at blive færdig. Sådan er det bare. Man skal jo gå igennem det her. Så jeg glæder mig til de 11 i morgen. Nu skal jeg bare hjem og strække. Og hvor jeg glæder mig til bare til at spise min vandmelon med blåbær. Tak fordi I følger med. Plan power.